Halløjsa, i dag skal vi i gang med episode 2. Undskyld med det der med kamera. Det er jeg meget ked af. Vi prøver at spille så mange runder som muligt, og så skal vi faktisk åbne cases. Jeg tror bare, vi spiller lige 3 runder. Så ser vi, om vi skal rolle. Nej, jeg tror bare, vi roller hele tiden. Roll. Nå. Lad os se, om der kommer nye ting der. Den her bane er jeg heller ikke rigtig så god til. Kill! Jeg fik 60 kroner af det. Yes. Og så kører jeg lige her med platten. Jeg så det der ikke. Jeg så det ikke. Wow. Man, jeg så bare det. Lige fløjtet forbi mig. Heldigt, at jeg overlevede. Sådan. Nu er vi midt. Så skal vi bare finde nogen, der kan beskytte os. Så fjerner jeg lige den, og så tager jeg den på. Protection EV. Hvordan fuck skal det kunne overleve nu? Ej. Nu bliver jeg... Ej. Nu er det sådan. Undskyld. Undskyld alle sammen. Wow. Nå, nu er det lidt synd for dem her, så prøver at komme ind til midten. Og jeg var helt vildt stegt. Går lige herover, så om der er noget. Ja, det var der faktisk. Kill to me igen. Han er mange æg. Jeg skal ikke have så mange æg. Nej, nu er det altså også lidt synd for dem. Kan I se, hvad jeg mener? Hvor synd det er for dem. Yes, chest has been refilled. Alle dem, der kommer op her, de bliver bare... Så tager jeg lige det ting. Så tager jeg det der. 5 minutter til. Fuck. Alle sammen.
Så, men jeg tror faktisk, vi kører en, hvad hedder det nu? En road. Kan jeg tage? Nej, jeg kan ikke køre en, jeg har ikke nogen road. Jeg skal bruge nogle road. Okay, yay. Nu har jeg 4 road. Eller, nu har jeg kun 1 road. Og lad os se, hvad vi får. Medium bag of coins. Det var ikke så godt. Ja. Lad os lige rette på kameraet. Og så lige der. Sådan. Nej, jeg kan ikke se alle de mennesker. Eller hvad, så kan jeg lige se, hvad de vælger. Men vi kører solo i dag, så jeg tror, det bliver sidste runde, mand. Vi tager 2 runder, mand. Så tror jeg, det bliver det. Den sidste runde, eller sidste episode, det var noget med jer to. Jeg kom til, at jeg vidste ikke, at der var gået så lang tid. Så jeg kom til at optage i 41 minutter. Men så var det så det er virkelig sjovt at spille optage. Så jeg vil gerne, eller hvad hedder det nu? Jeg vil gerne sige, have en subscribers, eller sub, eller bare et eller andet. Håber. I don't like you. No. Og bare så I ved det, jeg er ikke så god til det her. Jeg tror kun, jeg optager i 12 minutter. Og jeg kører fuldt solo. Okay, sidste runde før. Okay, jeg laver det her om til episode 2. Og skeletter den med 41, hvor jeg tog 41 minutter. Så det var godt nok langt. Det tror jeg. Yes. Nu går jeg over den her bro og håber på, at ejeren ikke ser mig. Sådan, det går jeg uden problemer. Og så nu dræber jeg ham lige nu. Shit, han er good armor. Men jeg killer ham alligevel. Nej! Nå, lad os. Hvor lang tid er der gået? Der er gået 8 minutter. Vi kan godt lige tage lidt med ham, men solo er for nice. Hvis I vil, så skriv i kommentaren, om I vil have, at det er... hvad er det? Nå, kun power 1, så det var power 5 eller sådan. I don't like you, so you have to die! Dude! Die! Shit. Han har også en power 1 bow. Så ham skal jeg ikke rigtig lave. Power 3 bow. Vil du nu dø, mand? Boom! Do you want to dance?
Do you want to dance? Do you want to die? Do you want to die? Don't let them in. Don't let them see. Beat it together. Don't let them go. Nej, kill again, så... Undskyld kamera. Ja, så hej, ses.